I et center som City2, som er 100.000 kvadratmeter, har vi valgt at etablere 20 styks HVLS-fans til at understøtte indeklimaet og den energimæssige perspektiv herinde. Der håber vi på at kunne opnå et stabilt indeklima, som skal være med til at understøtte hele den oplevelse om at komme i centeret, men også i forhold til at se, jamen, er det muligt at opnå besparelser ved at køre noget synergi ind i vores drift på vores ventilationsanlæg. Vi har en stor bygning, som kræver enorm mængde energi for at opvarme. Og når du har det areal, som vi har, den højde til loft, som du har, så vil der være en stor varmeforskel fra gulv til loft. Så der går en hel masse energi til spilde ved opvarmning af bygningen. Det ventilatorerne så kan, det er, at de kan flytte varme ned i opholdszonen, så vi får gavn af dem der, hvor brugerne er. Og på den måde kan man indregulere en lille smule på ventilationssystemet. Samtidig med, at man har den samme komfort, som man havde tidligere. Vores ventilator her er styret via vores system Northern Sky. Og Northern Sky gør det muligt for City2 at kontrollere ventilatorerne, men det gør det rent faktisk også mulighed for at overvåge temperaturen herinde. Så vi har sat føler op forskellige steder i City2, hvor man kan overvåge temperatur, CO2 og luftfugtighed. Samtidig har vi sat en effektmåler op på deres nuværende ventilationssystem, så det gør det muligt for City2 at gå ind og dokumentere energibesparelserne. Med den løsning for Nordico, så håber vi på, at det bliver en bedre oplevelse i det oplevelseunivers, vi ønsker at skabe her i City2. Du føler dig tilpas, og der er et godt indeklima. Udover indeklimaet, så håber vi også på at kunne opnå yderligere besparelse i vores drift ved at have integreret Nordicos HVLS-løsning. Der er et kæmpe potentiale i shoppingcenter med de her HVLS-ventilatorer, fordi de har det ens, at du har store mængder luft, der skal opvarmes. Så et shoppingcenter som det, vi står i dag, er perfekt i forhold til et HVLS-koncept.